Jamen, vi skal lige lave den her video, der går om fra Benny af. Så vi starter lige her. Vi er ved at lave nogle pølsehorn herude. Det er med pølsehornspølser her. Som Benny mente, vi skulle have. Der er sådan et barn, der griner. Hun synes, det er mega sjovt med pølsehornspølser. Det må vi så ved at rulle ind i det her dej. Og så ser det sådan her ud. Og hun griner stadigvæk og synes, det er mega sjovt, fordi vi skal til at pølsehorn. Lad os lige se, hvad der er i pakken her. Altså, så er der stabilisator E450. E331, E412. Pølserne, de skal åbenbart stabiliseres, for at de kan være inde i den pakke her. Antioxidant. Konserveringsmiddel. Men der kan man bare se de her sådan pølser, som vi skal æde, Benny. De er fulde af E-nummer, mand. De er helt fucked up, og så er der sådan en lille unge her på, som griner. Fniser, var det sjovt, mand. Skal jeg lige indtage, hvor mange E-numre? 4, 5 E-numre. Hurra. Men dem skal vi æde. Og det bliver bare fedt. Det er programmering med lyd. Og det er mere, hvor man trækker sådan nogle kasser ind på sådan en hvid baggrund. Ja. Og så trækker man nogle snore imellem dem. Og så kommer der noget ud af det. Så sker der noget. Så skal jeg lige justere den store volumen. Lidt. Den store volumen. Den store volumen. Den vi tilbeder. Det er et spørgsmål om religion, snarere end videnskab, det her. Hey. Eller til madpakken. Ja, giv børnene noget af det her. Det er helt sikkert en fed idé. Dej. Har det været noget juice, eller hvad? Nej, det har været sådan en kakao-ting, tror jeg. Kakaomælk, ja. Der er nogen, der lever af kakaomælk, jo. Nej, det var kaliumpermanganat. Kaliumpermanganat. Det er jul, eller påske, eller nytår, eller hvad fanden man vil, så kan man jo bare bruge frugtfarve. Drøb, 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 og så har man lampe. Så kan det være, der er flere, der laver lamper. Jamen, det er bare lige et godt tip, når man skal bage, hvis det nu er, at man har en lille lejlighed, og man ikke har så meget plads, og så gider man ikke have mel ud på sit bord. Så derfor så tager man et ekstra stykke bagepapir, og så har man sin mel her, og så har man sine kager her. Og når man så er færdig, så kan man lige hælde alt det her mel af. Uff, ned i skuffen, videre. Er du klar? Så er det nu! Kassen gratis, det var lige meget over. Det var fedt. Der er alt muligt godt her. Og så hive tonehovedet ud af. Fordi princippet, hvis man nu kører tonehovedet hen over båndstrimlen, så burde den jo give en lyd. Så her man. Og så skulle vi gerne gå ind på... Mange ting. Det er gået skidt for mange mennesker i Danmark gennem de sidste 5 år. Spændt. Så vi er lige ved at kigge på, hvordan man kan hacke Google ved at lave nogle hemmelige billeder, eller offentlige billeder. Så vi skal prøve at se, om vi kan få Google Images til at fiske, så man kan skrive hemmelige koder til hinanden. Vælg et godt bånd. Lige et stykke polka her.